Sikke en dejlig dag, det er i dag. Solen skinner endda også. Min mors generation af kvinder kæmpede for retten til fri abort. Min generation af kvinder har kæmpet for en samtykkelov. Begge dele handler om retten til vores egen krop. Og begge dele er kampe, som i starten har mødt massiv modstand, både på Christiansborg og i befolkningen. Og begge dele er beviser på, at når vi er mange nok, så kan vi skabe de forandringer, der bringer os tættere på et samfund med ligestilling og ligeværd. Og i dag, der ser vi jo heldigvis retten til fri abort som noget helt naturligt. Det kommer vi også til med samtykke. Enhedslisten har stillet forslaget om at indføre en samtykkebaseret voldtægtslovgivning i Folketinget 3 gange. Og 2 retsordførere fra Enhedslisten har før mig stået her og talt for det forslag, som vi endelig behandler i dag. Og jeg har selvfølgelig ikke kunnet dy mig for at gense et klip fra de debatter i Folketingssalen. Og det var på mange måder en opløftende oplevelse, som jeg kun kan anbefale. Fordi debatterne viser, hvor langt vi er nået, og hvor stor en forandring vi har skabt, siden Enhedslisten stillede forslaget for første gang i 2017. Vi har aflivet myter om NemID, om omvendt bevisbyrde, om falske anmeldelser. Vi er gået fra at være et lille mindretal, som til tider er blevet latterliggjort, til at være et flertal, som det nu viser sig i dag, et meget stort flertal, som bakker op om en samtykkelov. Så i dag er en rigtig stor dag for mange af os. Det er en historisk dag i dag. Og vi skylder alle sammen herinde at sige et stort tak. Tak til Christine, tak til Amalie, tak til Liva, tak til Louise, tak til Marie, tak til Emilie, tak til Eva, tak til Bolette, tak til alle jer, som modigt har stået frem og fortalt jeres historier. Vi skylder et dybfølt tak til alle jer, hvis navne, som vi og offentligheden ikke kender, men som har kæmpet for den her lov, som har sat jeres navn på underskriftindsamlinger, som har gået til demonstrationer. Jeg vil gerne sige til jer, I gik ikke forgæves. Den lovændring, vi behandler i dag, den er vigtig, fordi vores lov er holdnings- og kulturbærende. Vi skal fra en samtykkelov til en samtykkekultur. Vi skal sørge for, at den her lov den forankres i politiet og retssystemet, så ingen ofre for voldtægt bliver svigtet i systemet. Enhedslisten vil give ofre for voldtægt udvidet ret til bistandsadvokater, så man allerede inden man anmelder voldtægten har ret til en bistandsadvokat. Vi kræver specialenheder hos politiet, der skal tage sig af partnervold og voldtægt, og vi foreslår, at dommere skal gennemgå en særlig uddannelse, for at de får lov at dømme i voldtægtssager. Men selvom der stadig er meget at tage fat på i vores retssystem, så er der ikke nogen tvivl om, at det lovforslag, vi behandler i dag, forbedrer ligestillingen og retsstillingen for voldtægtsofre markant. Vi får en lov, som i højere grad afspejler virkelighedens overgrebssituationer, fordi den fjerner fokus fra anvendelsen af vold, tvang og trusler til, hvad offeret gjorde for at modsætte sig overgrebet. Til i stedet for at handle om, at når man har sex, så skal alle involverede være med på, at det er en god idé. Ellers er det voldtægt. Det betyder, at loven vil beskytte de kvinder, som lever i voldelige og kontrollerende parforhold, hvor de ulige magtforhold de selvfølgelig følger med ind i soveværelset. For kravet om samtykke det gælder uden undtagelser. Det er vigtigt for mig at understrege. Uden undtagelser. Og loven vil beskytte de mange ofre, som reagerer ved at fryse i overgrebssituationen, fordi passivitet altid er en formodning imod samtykke. Og det betyder i al sin enkelhed, og jeg ved godt, der er nogen, der prøver at gøre det her meget svært, men det er det ikke. I al sin enkelhed betyder samtykke, at du skal sikre dig, at den, du gerne vil have sex med, også gerne vil have sex med dig. Og det er jo utroligt, at det først er noget, der bliver afspejlet i dansk lovgivning i 2020. Men i dag, der flytter vi hegnspæle for voldtægtsofres rettigheder, og vi sikrer retten til egen krop. Enhedslisten kan meget varmt støtte det her lovforslag.